Skal man køre sådan en italiener i Østmark? Det er helt. Åh, skal jeg ud og køre sådan en terrorløs, mand. Bra. Skal vi ud og køre? Ja, totalt, mand. Hov, sikkerhedsscenen. Åh ja, så skal vi lige have på inden jeg starter bilen, jo, mand. Hvad er det ikke, mand? Øj! Det var fordi, det er sådan en italienerløs, mand. Jeg er vant til at køre sådan. Så. Ja. Ned ved koblingen. Okay. Frigear. Frigear? Kom ikke bare. Frigear! Ej, nu ruller den sgu da. Nå, nej, kan den ikke. Håndbremsen, den skal altid tage efter, man har startet. Åh. Frigear. Ja, frigear. Skal jeg så starte den nu? Først, ja. Ja, så starter du. Ned på koblingen. Åh, hvad? Der er lys på os nu, ikke? Så ned med gearstangen. Ja. Ja. Må jeg sætte det først nu? Ja. Jeg har ved at køre før, ikke? Ja, så kører. Kænding for helvede, mand. Kænder mig sgu da. Så drejer vi. Så drejer vi. Så drejer vi. Jeg drejer dig for helvede! Det gør jeg sgu da også, mand. Og vi drejer til højre venstre, hedder det. Skal jeg så blinklys på? Jo, tak. Okay. Pas på bilrødet. Ja, så kører vi. Se dig ordentligt, far. Se dig ordentligt. For helvede, mand! Kom så bremser vi. Så bremser vi. Ikke så hårdt. Hvide? Hvorfor stinker jeg brændt gummi? Der skulle den der kobling for helvede, du har ikke lært den kobling, mand! Du ser i hovedet! Ja, det er Brian. Skal jeg bare, hvor skal jeg dreje? Nej, jeg bare. Så, husk nu. Ja, kør godt, mand. Man må kun køre 70 her, man må kun køre 70 her. Nå, det kører også nu, ikke? Hvad har du så lavet i dag, Brian? Altså, først har jeg fået køre bilen, ikke, med min mor, hvor jeg kørte. Hun har jo sådan en helt fed Opel, jeg har stylet for, ikke? Ja. Og så er han fodgængeren. Pas på fodgængeren. Pas på fodgængeren. Pas på fodgængeren. Skal jeg bare sætte frigear nu? Nej, vi tror... Skal vi dreje her? Jeg tror stille og roligt. Ja, vi drejer okay, bare til højre. Okay, vi drejer bare her. Der er rødt, så vi standser. Åh, hvad en øs, mand! Du har kraften med godt fang! Fordi for cyklisten der, mand. Flyt dig nu for helvede for cyklisten. Ej, jeg har lyst til at køre sådan en cyklist. Skal jeg altså fange den her amerikaner bil? Ej, skal jeg fange den amerikaner bil? Skal jeg dreje her? Jeg må kun køre 80. Skal jeg dreje her? Jeg må kun køre 80. Ja, okay, vi drejer til højre her. Okay. Hvor var det, mand? De sparer om den her bil, mand. Slap af! Jeg må kun køre! Fuck! Undskyld. Skal man løbe luften nu, eller hvad? Jeg spørger sgu meget godt den her bil. Pas på bilen. Pas på taxaen. Kommer sgu da helt nervøs, mand. Sådan der. Pas på vejkanten. Hold dig midt på vejen. Hold dig midt på vejen. Ned på 50. Ned på 50. Man kan sgu ikke køre alfa på 50. Det er jo da nødt til. Det står, ej, det gider ikke. Det står på skiltet. Jeg gider kraften med. Det står på skiltet. Ej, jeg gider kraften med. Det står på skiltet. Pas på Suzuki. Pas på Suzuki. Kan du spørge mig, hvordan det er så Suzuki der? Nej, nej. Har det fint, siger hun. Nå, nå. Jeg skal lige svare hende. Nej, det skal ikke. Jeg lige svare hende, mand. Det kan jeg gøre. Men hvis den ringer? Skal jeg have mobiltelefonen her? Jeg skider kraftedeme. Så kører vi ind til siden. Du får ikke dine penge. Gå kraftedeme ind til siden. Har jeg snart bestået, eller hvad? Nu har kraften op til at køre på 8 gange. Du har altså kun været ude at køre 2 gange. Han har ikke tændt den her. Det vil også være pænt klart, for så sidder jeg og ryger pibe ind i bilen, ikke? Bare en vane, ikke? Pas på fluder, mand! Pas på bunden, for helvede! Nu har jeg også dyttet dig med en lyd, mand! Nu er den ikke. Så er du klar, at jeg også går over. Ibs. Ah, fuck, fuck! Sindssygt. Haha, så er det det? Det er fordi vejbelægningen var en anden. Stod en ko for helvede! Se, men hvor skal jeg lave? Skal jeg dreje her? Nej. Nå. Gider ikke ned, Torben.
Og her, der kommer flere farlige sving. Du skal lige passe på. Så sænker vi farten lidt. Og der er 70 meter til, mand. Og det er nu. Så du af. Ud. Kraften er mærkelig, mand. Lydbus. Lydbus. Så skal du bare gå. Så hej tænder. Hej tænder. Nå. Hej tænder. Tryk på speeder. Nej, tryk på bremsen. Tryk på bremsen. Hold da op. Så jeg skal tryk på speederen, mand. Du skulle godt lige have sat den i frigear. Hvor fanden, okay, Flemming, mand. Hvor skal der en... Hvad fanden, mand? Skidt, mand. Skidt, mand. Hvad skal jeg tage? Hej, skat. Hej. Ej, jeg er lige ude at køre med kørelæren. Jeg er ikke tid til at snakke! Du er godt noget kisse i dig, Flemming, du er? Hvor kæft, du så godt ud, den dame, det der puster. Min kone er forladt, mand! Skal du klart, når der er så hisse i mig? De der briller. Hvad er så hisse, mand? Jeg har set nogen med så grimme briller. Kæft, mand. Er dine solbriller dem her, Flemming? Hvor fanden har du ikke dem på? Det er helt kul. Brian. Ja, jeg er en Brian. Skal vi bare køre hjem af en hus, så? Ja, det tror jeg nok. Okay. Jeg skal hjem og græde. Så skal også lave den der parkering. Hvad er den parkering? Nej, en parkering. Det er bare sådan almindelig en. Ja. Kæft på folk lurer, mand, om kom køre sådan en alfa, der er skolevogn. Åh, se, mand. Flot, der, mand. Lidt op, lige. Luder, mand! Okay! Stopper du med at råbe de der piger? Ja, men fordi jeg kendte hendes far. Har han tilbedt en gang, så bliver kraftens hus gennemtilskæret deres hud, bare for at gøre gengæld. Det er min ben, det går ud over, ikke? Åh oh, ja, det er deres. Det er din normplade, det er for den her. Pas på broen. Ah, der er godt 4,2 meter, så høj din en alfa skulle af. Ja, hvad nu var det? Hvad nu var det? Ja, så kunne det godt være, at jeg skulle passe. Ja, det er godt. Du farten. Det er flot. Det er flot. Ja, hold den på 70. Det begynder det ikke i foden, mand. Jeg er også bare været til at køre bil. Og det sagde jeg ikke, det der. Jeg har aldrig prøvet at køre bil før. Det er fordi, der boede i USA, ikke? Der tog jeg jo kørekort derovre, mand. Og så er der en bæse. Jeg har ikke fået fise, siden muren den faldt det hele. Hahaha, oh, kæft, mand. Den gør jeg i 80'erne. Hvad ses. Og kæft, den træt, så kunne jeg godt tænke på. Så, pas lige på. Ja, du passer lige på der. Kæft, jeg var nervøs for den traktor, mand. Vil du se traktoren? Kæft, den er stor. Se, kan vi se traktoren her bagpå? Okay, så er det traktoren. Må jeg gerne gå ind i den fede? Pas på ind i den fede. Jeg ved godt, at det er nogen god. Hvorfor er der sådan noget brændt gummi her? Typisk. Ny dæk. De er gode mennesker, mand. De er sindssyge. Ja. Skal jeg så bakke ind? Nej, vi drejer os til nogen. Det kan jeg ikke. Jeg bliver til at bakke ind. Så kan jeg også ud den der parkering. Det er mere lige end din, mand. Hahaha, så siger jeg i hvert fald tak for i dag. Farvel. Jeg skal lige have dine briller tilbage, Henning Flemming Bent. Du går bare ud, der kommer en pige om lidt. Jakob Jesper Bent. Sluk bilen, sæt frigær, sluk bilen. Åh, jeg skal lige have sætte min telefon. Så kommer så. Hej. Hej. Det er top, det er et problem.